YouTube. Ja, hvad så YouTube? Mig og Laura, vi er tilbage igen med noget mere Minecraft-serien i episode 12. Det går stærkt. Ja. Og sidste gang, så fik vi også en beta. Og vi skal også have en dolf, men vi mangler bare en nickname. Name tag. Nå, ja. Navn til Og ja, dolf. så har jeg lige opgraderet den her, fordi at, ja, jeg havde bare XP'en. Men ja, Og Albert, han og så lige off-cam, så lavede vi alle vores diamanter om til, alle vores over om til så mange blok vi nu kan. Og så havde vi også virkelig mange diamanter. Ja. Og ja. Ja, det var på grund af, at vi var meget heldige sidste gang. Ja. Men jeg synes, vi skal ud og meme igen. Det var meget sjovt sidste gang. Ja, det var det. Vi skal bare finde vores gode mine. Ja, hvor var den nu, Albert? Jeg kan godt huske det. Eller sådan nogenlunde. Fjern jer. Vi skal... Fik jeg en potato. Vi skal op over bjergen. Bakken. Halløjsang. Det er lige meget. Hvad? Det er lige meget, om vi skal op i bjerget. Bladet. Der er en, der har lavet en mine her. Og det må være... Jeg ved ikke. Nå, det var mig. Nå. Det var mig, der var i gang med at mine. Nå. Skal Men vi er også ude på XP-jagt. Og det mangler vi. Ja, det mangler vi. Og jeg skal have en god pickaxe. Ja. Du kan nemlig kun en efficiency et eller andet. Ja. På gengæld har jeg et godt sværd. Og grund til det er, fordi jeg har silk touch. Jeg synes det er virkelig irriterende at have silk touch, mand. Hvorfor? Fordi... Så kan man ikke... Han er mine blokke. Så det er hele. Men desværre er det irriterende med guld og jern og det. Og her, ja, det var her, hvor så skulle vi ned i den her mine hernede, kan jeg huske. Jeg kan ikke finde dig, Albert. Jeg er faret vild. Bare gå lige ud hele tiden. Du skal op over bjerget, og så skal du bare gå lige ud, indtil du kommer til, der sådan et dal. Halløj, så ned. Ja, Laura, du er på ret spor. Nå, hernede. Ja, fordi jeg kan huske... Der er ikke Bertha. Ja, lige meget. Jeg kan huske, vi skulle ned i minen. Kan jeg lige huske? Nu mangler jeg noget. God. Jeg mangler en spand vand egentlig. Jeg mangler alting. Tag lige noget kul. Jeg mangler ingenting. Må jeg gerne få noget? Jeg har fået armor og det. Må jeg gerne låne noget kul? Eller nogen, hvad? Jeg har ikke kul på mig. Nej, men kan du så mine noget, for mine har jo silk touch. Det er virkelig irriterende. Ja, jeg kan godt mine noget. Ja, for vi har nemlig brug for... Jeg har brug for nogle fakler. Og jeg har brug for et tier. Nå. Ja. Jeg føler bare den vej. Ja, jeg kan godt huske. Jeg fandt den her. Jap, om computeren larmer. Må jeg lige undskylde. Den er spastisk. Den der var jeg faktisk ikke gået. Ja. Jeg op her, så gik jeg til siden.
Ja. Der er nogle svampe her. Det er ikke vigtigt med svampe. Det ved jeg godt. Nej. Det er godt. Skelet. Har du fundet minen? Nej. Ja, jeg har fundet den. Min branch mining. Jeg kan lige gøre den her. Jeg venter på. Laura, har du nogle fakler? Hvad? Hvad? Nå ja. Jeg skal bare give mig kul. Så gik hun lige ud. Desværre. Uprofessionelt. Men. Så ja, så kan jeg lige løbe hele vejen ned til minen. Lad mig lidt, jeg ringer lige til hende. Så er hun tilbage. Sker altid. Er det ikke rigtigt, Laura? Jo, det skal jeg altid. Ja. Også når vi spiller bare sådan spiller for sjov. Så lukker den altid nogle par gange. Ja. Men nu er der egentlig langt. Jeg er level 9, og jeg var ved at dø. Jeg er level 1. Snart level 2. Da. Come on. Yes, nu begynder vi 2 gange. Her fandt vi noget diamonds, tror jeg. Ja. Men det her, det var desværre off-cam, at vi filmede her, så det må jeg altså virkelig undskylde. Ja, Albert, hvem var det, der laggede hele tiden? Jeg laggede ikke. Hvad var det så, der skete? Jo, min gik ud. Jeg ved ikke lige hvorfor. Og der skete noget med din måske var det på grund af creeperen. Det ved jeg ikke, men nu er jeg nået til det sted, hvor vi ikke... og vi ikke Ja, jeg mener den anden vej. Nå, okay. Du er det minet langt. Det er fordi, jeg har efficiency 1. Har du sættet home eller noget der? Nej. Jeg er stadig ved det gamle. Jesus. Jeg har fået hvad var det, du havde fundet? Jeg havde ikke fundet noget, det var bare et skelet, der kom. Da. Jeg har fundet lava. Nice. Come on. Jeg har fundet en mine. Har du fundet en mine? Ja. Men det går højt op. Jeg har Men fundet jeg tror, den går ned igen. Hvad har du fundet? Jeg har lige fundet en emerald. Nej, dem har vi ikke brug for. What? Så står det virkelig sjovt ud. Bare hurtigt. Der er en, der har minet her med Soul Touch Pickaxe. Albert, det må være dig. Nej, jeg har ikke minet her. Det er et sted, som vi har været. Men jeg kan lige godt mine her. Fordi der er nogen, der ikke gider at tage kul. Ja, fordi jeg har... Nå ja, det var her, hvor jeg nåede til, hvor der var...
Der er en vis person, som der ikke gider... Hvor der er silverfish. Nej, det skete ikke. Den tog alt kullet. Jeg har fundet diamonds. Nå, det er lige meget. Ja, Albert. Ved du, hvad jeg har fundet? Sten! Nice! Jeg fandt lige 8 diamonds. I er kedelige. Jeg har bare fundet guld. Okay, det er et stykke. Det er silverfish. Det gider vi Hvis det ikke. tager lang tid at mine, så ja, så er det silverfish. Det ved jeg godt. Og jeg gider ikke at hoppe dernede, fordi at det er jo irriterende. Tænk, hvis jeg egentlig kan gå den vej, så havde jeg ikke fundet 8 diamond. Diamond. Vi skal også snart til at lave diamond armor. Ja, men det havde du jo engang, men Havde vi? ja, du havde. Nej, jeg havde Jeg ikke. havde ikke. Jeg havde heller ikke diamond. Du har engang haft diamond armor. Nej, Jo, nej, jo. nej. Jeg får en creeper, der står hen ved lava og er på vej hen til mig. Silverfish igen, mand. Mand, hvor jeg elsker det her sværd. Det ser så tager lang tid, og IV Knockback 2. det tager lang tid, og mine, det betyder, at det er silverfish. Ja. Jeg fandt guld. Ved du, hvad jeg fandt? Jeg fandt et sted, hvor der er lava op fra toppen af, og jeg løber væk. Jeg bare lægge 12. Det er rigtig godt at lægge 12 og finde diamonds. I hvert fald for os. Jeg siger bare lægge 12, det er godt at finde diamonds for os. Ja, for os. Vi fandt 18 diamanter i går, desværre off-cam. Vi ville rigtig gerne filme det, men mit det spasser fuldstændig ud. Livet er surt. Hvad? Tak. Livet er surt nogle gange. Tak. Sådan der. Det snyder, du har en diamond spade. Sådan der. Kom her. Jeg får noget redstone. Jeg får en jern. Hvad level er du i, Albert? 3. Jeg er level 11. Wow. Du mener så også kul. Ja, det er brugbart, Albert. Det ved jeg godt. Det må du lære. Dejligt iron. Tænk mig, det er egentlig underligt, man bliver, eller det er egentlig ikke underligt, men det er lidt sjovt, man bliver sulten af at mine. Ja, det er mærkeligt. Måske er der noget af det, som der giver en sulten. Men det går jo. For den anden virkeligheden, så bliver man jo også sulten af at arbejde, eller det gør nogen i hvert fald. Jeg er level 13. Jeg er level 3. Snart 14. Men ja, vi skal også enchante i dag, håber jeg. Ja, det skal du i hvert fald. Ja, for mine ting er... Ikke mit sværd er dårligt, men min pickaxe er meget dårlig. Jeg har fundet noget, hvor du godt kunne lide, du kunne være diamonds. Diamonds? Ja.
Har du fundet diamonds? Nej, men prøv at se, det her, det kan godt ligne, at der kunne være diamonds rundt om. Ja. Albert, overalt kan det ligne, at der er diamonds. Jo, så længe det bare er i lag 12. Ja, men jeg kan huske, jeg fandt en diamond helt nede ved bedrocken sammen med min fætter. Diamant? Nej, det var bare en zombie. Du siger altid og nogle gange så er det til diamant, nogle gange er det til zombier og skeletter og creeper og alt det der. Ja. Så jeg ved aldrig, hvad det er. Nej. Altså, jeg er så bange lige nu for, at jeg bliver skubbet ned af en creeper eller sådan noget. Det lignede ikke, der var så meget. Og mine bare videre. Jeg miner bare kul. Til XP. Og nu er jeg level 17. Sejt. Albert, lad være med at mine alt det er dårligt. Hvor er du, Albert? Nede i vores mine. Og lige min mor, der kom ind. Jeg ved nemlig ikke, vi filmer så meget. Vi filmer næsten hver eneste dag. Ja. Yeah. Spørg, hvem der er på. Der er ikke meget galt. Nej. Albert, hvorfor skal jeg tage al din sten? Fordi der er ikke mere plads i mit inventory. Hvad med, hvis du finder noget rigtig godt? Jeg har alt det, der er rigtig godt. En af dem. Mit sten. Jeg er level 19. Jeg er level. Jeg er level 4. Nej, jeg er level 18. Nip. Wow, der er meget egentlig. Hvad er meget i? Der var meget grus. Og du hader grus, sikkert. Ja, det er virkelig irriterende. Ved du hvad? Der er et trick faktisk. Du kan sætte en torch, og så Det er godt. så fjerner det der alt sammen med en harvjov. Og der har vi været. Vi har ikke været op her, tror jeg. Og jeg har fundet lapis. Nice. Jeg har fundet jern. Og jeg har fundet en edderkop. Og jeg er level 19. Nice. Albert, tisse stille. Ups. Hvad på mig, Albert? Jeg synes ikke kogen. Jeg kan ikke gå særlig godt. Der var du. Jeg håber ikke, det er kun 8 diamanter, vi finder. Det vil være kedeligt. For dig? Ja. For mig? Nej. Hvorfor? Fordi 8 diamanter er meget. Det er da ok. Jeg bruger lige mine sidste fakler. Så går jeg op. Ja, jeg har 12 tilbage. Jeg bare videre. Jeg mener bare videre, Albert. Ja, det kan du godt få. Du har jo ikke nogen at sætte på. Men Albert, kan du så gå op og hente torches? Mig? Mm. Ja, du kan få mit... Ja.
Og her. Til at lave 3 med, så du kan. Mange tak. Jeg havde virkelig brug for alt det der. Og så lidt. Ja. Det her, det var alt det der, jeg havde brug for. Ikke meget. Oh my god, vi finder med også meget redstone i det. Ja. Du Redstone. skal min redstone. Du får mega meget XP. Ikke når man er selv touch, så får man ikke noget. Nej, det er jo lidt for dig. Jeg skal lave en anden diamond pickaxe, som ikke har silk touch. Hvad hvis du får silk touch igen? Så laver jeg bare alt sammen, så jeg ikke har alt, så jeg ikke har en tilbage. Altså, så får du bare min. Ja, tak. Nå, er det lidt sødligt? Det er sådan noget. Sådan. Laura, der er jern hernede. Hvordan kan du miste det? Jeg gider ikke at have jern. Vi har allerede nok. Man løber altid tør. Man kan aldrig få for nok jern ud. Jo, man kan. Jo. Du tager alt min XP, Albert. Nu er jeg level 20. Jeg er level 3 stadigvæk. Jeg har en dum silk touch pickaxe. Du har en dårlig pickaxe, vil du nok mene. Den er så god nok, den er unbreaking 3, efficiency 4 og silk touch 1. Jeg tror ikke engang, man kan få mere silk touch 1. Det kan man ikke. Nej. Der er guld egentlig. Det kan man godt få meget af. Det ved jeg nu ikke. Men det er mega surt, at det kun at man kan sælge et stykke guld for i shoppen. Et stykke guld for 1 krone. Nå. En. Hej. Og ja, jeg tager alt dit. Du slider, Albert. Lapis. Tag bare alt Albert, dit. vi skal også lave lapisblokke. Det har vi. Har vi? Jeg tror ikke, vi har ikke så mange, men vi har noget. Det er også fordi, at jeg miner lapis, men det gør du ikke. Jo, jeg har 8 blok. Nej, 8 år hedder det. Du miner ikke særlig meget. Jeg er level 21. Hvad? Jeg er i level 21, ligesom den gang, da du dræbte mig. Jeg er level 4. Dengang, Det som lyder du så ikke dumt. dræbte mig. Hvad? Dengang, som du ikke dræbte mig. Ja, og det kan du ikke slå mig for. Au! Det var ikke mig, det var et skelet. Hvorfor skubber du mig hen? Det var dig. Det var et skelet. Det var dig. Det var et skelet. Vil du se? Jeg har bones for det. Nej, det er for det andet skelet. Nej. Oh Jesus, det er egentlig meget jern. Hvor meget jern har du? What? Jeg har 1 gange 64 og 31 jern. Vi har ikke brug for alt det jern, Albert. Hvor du mangler den her. Jeg har fået en lava. Jeg har ikke fundet lava. Det er jeg glad for. Men der kan være diamanter. Jeg har fundet... Hvad? Der kan være diamanter. Jeg har fundet et skelet. Flot. Og jeg har set, den er prøvet at skynde dig. Den er Nej, skelet.
Hvad er det, Albert? Ikke noget. Jeg har 2 torches tilbage. Det er jo kun har fundet så lidt. Væk med det. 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 Den beholder jeg. Nip, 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 nip. Nip, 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 nip. Nip, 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 nip. Så var med. Okay, så går jeg op til home. Nej, du gør ikke. Jo. Nej, du gør ikke. Home. Så er jeg oppe i home. Albert. Seriøst. Jeg er level 22. Vi har egentlig meget sten. Egentlig. Ved du, hvad vi også har meget af? Mm-mm. Crap. Det har vi også meget af. Vi har 6 ovne. Og det er stadig ikke nok. Wow. Der er Bertha. Læk. Er Bertha... Skal Bertha og dem føde? Nej. De har allerede født et barn, som er virkelig stort. Dejlig diamond. Det er aldrig for stor, Albert. Hvad? Familien bliver aldrig for stor. Mm-mm. Vi er i familie med køer, Albert. Hvorfor er vi det? De bor i vores hus. Det er vores familie. Kom så. Bla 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 bla. Sådan. Skal vi se, om? Buh. Oh god, det er håb. Fuck, der kommer mange creeper. Prut. Det er ikke godt, Albert. Sagde prut. Ja. Nu skal vi se, hvor mange diamonds vi har. Vi har 39 diamonds uden blok. Det er så mange. Dejlige dier. Og nu har vi nok til en hel emerald blok. Det er lige meget. En emerald og en emerald blok. Jeg begynder at lave vores diamond armor, skal jeg ikke det? Eller først lige, jeg tager lige, ja. Hvad skal du starte med først? Chestplate. Vil du gerne have det? Ja. Hvad skal du starte med, Albert? Og chestplate. Jeg har lægget min i en chest, som der ikke er. Så tager vi med bukserne. Hvorfor er der så mange creeper herhen? Godt, vi har en diamant tilbage. Så vi mangler også kun en hjelm, så er vi faktisk fuld diamond armor. En hjelm. Ja. Kun en hjelm. Wow. Eller nej, faktisk 2 hjelm. Så vi har en hver. Men ja. Det er nice.
at vi endelig har fået så meget diamant. Diamant. Nå. Men det er altså også på tid til at sige bye. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Har du overhovedet sat tid? Nej. Det er godt. Seriøst. Vi har virkelig meget jern, mand. Det er da sindssygt. Vi er nok mest jern. Bip. Monster drop, og det er på netter. Faktisk også en gastår. Jeg ved ikke, hvorfor en stik ligger der. Og noget kvarts og... Jeg havde sagt, at der var en gastår. Hvad? Jeg har sagt, at der var en gastår. Okay. Men ja, jeg skal også have en ordentlig pickaxe, mand. Den er faktisk ikke så meget før den brækker min pickaxe. Så vi skal have nogle diamanter. Du miner stadigvæk, gør du ikke? Jo. Godt. Vent, Albert, hvor mange diamanter har vi tilbage? 1. Og jeg har lavet diamond armor til dig. Eller ikke fuldt, vi mangler bare hjelme. 2 hjelme. Albert, Jeg skulle jo have en diamond pickaxe. Ja. Det... Ja, undskyld. Altså. Jeg laver lige en jernpickaxe. Nej, der er en jernpickaxe. Albert, du kan leve af en jernpickaxe. Den enchanter jeg så lige med mit gamle frygte at bruge min silk touch. Den er faktisk vigtig. Jeg har faktisk både min diamond axe og min diamond spade har begge silk touch. Så det er altså ikke super rare at få silk touch. Ikke for mig. Nej, for vi har... Første gang, at vi enchanted, der var det silk touch. Efficiency 1. Jeg skal lige se, hvor god den er. Okay. Okay, den er fin nok. Langsom, men fin nok. Hvad var det, du fik? Efficiency 1 fra 6 levels. Jeg er level 26. Hvad? Jeg er level 26. Jeg er snyd. Så en heks. Jeg får nogle diamanter. Nej, du har ikke. What? Hvor mange? Jo, jeg har. Goody. Hvor mange? 2, tror jeg. 2. 3. Goody. 3. Og 1. Hvor mange har du? 3. Okay, vi mangler 1 diamant. Så er vi nok til 1 hjelm. Ja, Albert, men det er ikke det første punkt, vi skal have. Det er en diamond pickaxe, er det ikke? Jo. Til hvem? Mig. Hvorfor Fordi dig? Jeg har en dårlig en, Albert. Den er god. Efficiency 1. Efficiency 3 har den. Efficiency 1. Nå, har han kun 1. Jamen, Laura, det. Så tag en diamond pickaxe ligesom mig. Vi skal ikke... Jo, vi skal ikke bruge så mange diamanter. Laura, hvis du laver den, så...
Jeg har meget jern. Vi har 45 iron blocks, 2 stacks iron og 2. Det er 6. Ja, det er det vel. For dig er det, men for mig, nej. Det er det. Nå, du er der. Du våger på at lave en... Wow, du har lavet mange torch. Hvad? Hey, du har lavet mange. Hvor har vi egentlig fået de der gyldne æbler fra? Ja. Laura, det ligger hernede, de der armor. Tak. Tolererer ikke snyd. Nej, det gør vi ikke. Nej, Laura. Ja. Nej. Især ikke med OP-ting som gyldne æbler, og det er endda enchanted. De er ikke enchanted. Jo, det er. Nej, det er ikke. Så er det så ultra gyldne, eller hvad det så hedder. Jeg har en bue. Bue, det er jeg også. Jeg er en enchanted bue. Jeg har ikke nogen enchanted bue. Min enchanted bue er så også kun Unbreaking 2. Så det er heller ikke lige det bedste. Men folkens, jeg tager at sige bye bye. Jeg skal lige se smukke ting. Hvor er barnet? Den ligger der. Okay. Men vi skal sige bye bye nu, folkens. Bye bye. Vi ses i næste. Bye bye, vi ses.